Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video kommer jeg til at lave en single let's play. Og skal vi ikke bare komme i gang? Lad os lige starte med at hugge noget træ. Men det her kommer måske op hver dag. Ja. Og hvis I gerne vil vide sige det, så skal jeg nok lige skrive det ned i description. Kan vi også lige tage nogle pumpkins med til pumpkin pie, når det er. Jeg mangler noget, hvis det er. Men vi skal også lige have noget mere træ. Men jeg regner da med at lave det her hver dag. Der er et iceberg. For på frøderen. Så venter jeg bare lige til at få en kommentar, så kan jeg gå derover. Finde isko. Ikke. Nå, lad os gå over i iceberg. Tjek det ud lige. Som I kan se, har jeg slet ikke spillet. Jeg er lige begyndt. For frøderen. Men jeg tror bare lige